Det kunne alle godt se og høre. Hej og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal teste det selvlysende FDF Forever armbånd. Og ja, der står her FDF Forever, som betyder for evigt. Selvlysende armbånd. Det har jeg glædet mig til, og fordi jeg ved ikke rigtigt, om man kan se det her selvlysende. Men nu prøver vi det. Jeg pakker det ud, og nu skal vi have det på. Og det er lidt tight. Au. Det kan være, det virker nemmere på, hvis man ikke har så stor arm. Nu skal vi bare rundt og have slukket noget lys, så vi kan se, om det er selvlysende. Sluk en lampe, og... Au! Jeg skal simpelthen lige have en lommelygte, så jeg kan se, hvad jeg laver. Goddag! Man kan godt se det. Man kan godt se, der er en lysende cirkel rundt om min arm. Men det er ikke just... fordi jeg tænker, wow, det er crazy. Hvis nu det lyste sådan her meget, så kunne det jo virkelig være sejt. Så er det ligesom en knæklys, jo, men det gør det i virkeligheden ikke. Det lyser kun... Det lyser måske kun sådan her meget i virkeligheden. Det er camera tricks. Yes, vi skal rundt og tage noget lys igen. Der er light on. Godt, så fik vi testet det selvlysende armbånd i mørke. Og hvis vi lige skal tage ja-hatten på, så lyser det. Og der står FDF Forever. Hvis vi lige skal tage nej har den på, så lyser det, men ikke ret meget. Det kan måske bare være fordi, at jeg kun har haft det inde i det her lys, jeg har sat op her. Jeg har haft det sådan helt op tæt på en lampe. Det kan være, at hvis det har ligget udenfor i solen en hel dag, at det så er mere selvlysende om natten. Jeg ved ikke, hvordan sådan noget selvlysende noget virker, men who knows. Og så var det lidt svært at få på armen, men... Au. Men det kan komme af, og det kan komme på med lidt friktion og smerte. Så var det. Det var alt for den her video, hvor vi testede det selvlysende FDF Forever armbånd. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så du får en notifikation, når vi lægger en ny video op. Og husk at se nogle af de andre videoer, hvor jeg tester FDF merchandise, så du kan se, om der er noget, der er lige så fedt, eller endda endnu bedre end det her FDF Forever armbånd. Tak fordi I så med. Hej hej!